Line A, Line A, Line A, Line A, I kan ikke stoppe os, for nu er vi gået ud. Nu skal vi ikke lave lektier eller stå for skud. Vi er Line A, Line A, Line A, Line A. Ikke bare elever, vi er noget særligt. I kan ikke måle os. Vi er mærkværdige, skinner uden lys. Vi er bare ærlige, de bedste lige nu. Også når vi er færdige. Sidder på mobilen, ja jeg slapper. Janne kan stadig ikke fange mig. Vi er Line A, vi giver alarmer. I er ingenting, gå i flammer. I kan ikke stoppe os, for nu er vi gået ud. Nu skal vi ikke lave lektier eller stå for skud. Vi er Line A, Line A, Line A, Line A, Line A. Karsten, du er så fed, du er som en rockstjerne. Det er stadigvæk Line A, I kan se os i det fjerne. Stil for Line A, koster 25 jern. Hvorfor blev lektier lige pludselig så moderne? Hvis jeg står her i mit skin, så er jeg kamufleret. Hvis jeg står lige bag ved Kim, så kan du ikke se mig. Hvis jeg står her i mit skin, så er jeg kamufleret. Hvis jeg står lige bag ved Kim, Så kan du ikke se mig. stop os, for nu er vi gået ud. Nu skal vi ikke lave lektier eller stå for skud. Vi er Line A, Line A, Line A, Line A. Line A. Tak for 3 gode år. Vi har nyt hver eneste dag, selvom skolen har været hård. Specielt tak til Jannik for at lære os en masse billedsprog. Vi kommer til at savne jer alle, og vi ved jo godt, det ikke bliver det samme uden os. Vi er Line A.